Schattig. Door die, hè? Ja, maar die daar zijn helemaal soms in hier weer alcohol zijn. Nee, het is wel. Wat kan er aan die? Ja, 85. Goed, dat is 85? Ja. Dat had hij niet zo goed gehad. Het is soms heel. Men die houden mij zo goed, en als ik mij zei die spijlen, zei hij, du skal jo ikke dø lige med det samme. Men jeg havde da tillid dem kun til at være en 283. Jamen. Ja. Man kan dø i alle alder. Ja, det skal man nok. Sig mig lige en gang, Skrøder. Ja. Nu var jeg jo hjemme i deres stue der. Og det der dejlige, smukke chatal i dejlige, ja. Udsøgte sorter, sig mig om. Og det med de små dupper på og elfenben. Og sig mig en gang om. Og er der skrevet navn bag mig? Hør ikke sige mere. Begæret stod der ud af øjnene. Det var bare sådan en strøtanker. Nå, jamen det er jo hårdt, den strøtanke. Du hører Arve. Jeg er en arveonkel nu. Ja, det er måske så hårdt stillet af, Arve. Jamen nej, det er jo sandt. Ja. Og sandheden er jo hård. Der er altså sat navn på det, forstår jeg. Gud ja. Ja. Der er ikke noget tilbage. Ja, måske skulle jeg lige sige, fordi nu sidder jeg og tænker på, at de skal jo ikke blive angst ude omkring i stuerne, hvad jeg mener. Altså, måske er der mange, der er angst, fordi vi skal dø, det skal. Altså, det er jo derfor, det jeg er kommet for. Ja. Og det er derfor, jeg har sagt ja, fordi jeg vil sige, at der er jo ikke, det at dø, det er jo i venskab, det er jo godt. Det er jo noget, der man må længes efter, og ikke være bange for. Vi lever jo hele tiden i noget, vi ikke ved, hvad er. Og døden er også noget, man ikke ved, hvad er, så det kan jo ikke blive så forfærdelig en overgang. Jamen sige, der går jeg altså. Og sysler med den tanke, det vil jeg godt sige lige ude i apparaterne, hvis de vil være sød og sælge kaffekampen. Det er der mange, du behøver at sidde og skylle kaffen i, når jeg sidder og tager til den. Og altså, det jeg vil sige ude i stuerne, det var, jeg tror, jeg kører med den lille såkaldte lommefilosofiske tanke. Lommefilosofi, det er godt. Ja. Det gør vi begge to. Ja, så vi har mit firma. Ja, vi to. Ja, men det bliver to gamle klovner. Jeg er søde venner, jeg skal over for. Vi kan fylde noget, hvis ja, og vores samtale begynder at blive goddag med en økseskaft. Ja, det kunne jeg nærmest. Nej, jeg vil bare sige ude i stuen, der er jo ikke nogen grund til at være angst. Jeg tror, hvis man er angst for at dø, så tror jeg dybest ikke, man er bange for at leve. Jeg tror, de er en tanke, der binder an. Nu er de jo ligesom været, hvad kan man sige, lammefilosofikere i et par år, men jeg har. Ja, det har jeg. Ja, men tanken kommer og går. Jo, det er ufærdeligt smukt. Jamen, det er ufærdeligt smukt. Der er ikke noget, som så hele tiden stille konstant. Vi er underlagt forvandlingens lov, som Ibsen sagde. Ja, jeg sidder altså og bliver sådan helt dramatisk ramt af det, vil jeg sige. Ja, det gør. Ja. Altså, det er bare skrøder. Jeg sidder sådan og får sådan en anden. Altså, lige der er vigtigt, det er så kredensmand og driver. Og ved du hvad, jeg får sådan lyst til at tage deres lille elfenbens hvide hånd og holde den for fuldmånen, den er på i dag. Ja, men den er jo ikke så jomfruelig, som den var, da jeg var ung. Hvem er den? Nå, månen. Ja, månen er ødelagt. Jeg siger, der har været noget op at pille ved den. Nå, de mener, de har gået på den, der er kørt. Kørt? Ja, de har kørt i køretager. Ja. Og jeg synes, det var smukkere, da den var i fred. Altså, skrøder vi var. Hvis de havde været en 65 år yngre, så havde jeg håbet ikke på dem. Det var bare sådan, hvad jeg havde. Ja, 65 år, ja. Det er jo ikke noget i vores tidsregninger. Skrøder vi var. Kunne de ikke tænke dem sammen med mig, at vi lod denne seng have, så vi kunne op og se på fuldmånen? Jo. Prinsen for helvede, kør!